Find altid ud af, hvem det er, der har problemet. En af de vigtigste ting, man skal finde ud af, når det handler om børn med adfærdsproblemer, det er at finde ud af, hvems problem det er. Tit er det sådan, at vi som forældre eller personale, vi oplever, at barnets adfærd er et problem, men i virkeligheden er det os, der har et problem med adfærden. Og det har jeg været enormt interesseret i. Altså, hvornår er det personale og forældre ikke rigtig ved, hvad de skal og synes, det er svært? Og så har jeg fundet ud af, at det er jo egentlig ret let. Det er, når de ikke har nogen særlig god metode. Så hvis det er sådan, at vi oplever, at vi har et problem, for eksempel at et barn, der stikker af eller noget, så skal vi finde ud af, hvorfor er det et problem. Det er, fordi vi ikke ved, hvad vi skal gøre, når han stikker af. Det er fordi, vi ikke ved, hvordan vi skal stoppe ham, men det kan også bare være, fordi vi ikke ved, hvad vi skal gøre, så han kommer hjem igen. Og så må vi hellere finde ud af, hvordan kan vi så finde ud af, hvad vi skal gøre, i stedet for at finde ud af, hvordan får vi ham til at holde op med det. Fordi lige det øjeblik, vi begynder at sige, nu håndterer vi det, der foregår, så forsvinder den her oplevelse af problem. Og så får vi jo desuden nogle handlemuligheder. Så det er en af de allervigtigste ting, vi altid skal tænke over. Det her, jeg synes er et problem, er det bare et problem for mig?